sige? Dit navn? Okay, jeg hedder Martin, og jeg er 23 år, arbejder som elektriker. Ja, tak. Så vil jeg gerne have, at du fuldender den her sætning. Hvis jeg var Gud, ville jeg... Sørge for, at der var fred i verden. Synes du, det er vigtigt? Det synes jeg, ja. Hvordan ville du gøre det? Den havde jeg ikke tænkt over. Det ved jeg ikke. Det kan man... Ja, skille parterne ad, så må de blive låst inden eller andet. Det kan man nok også, hvis man er Gud. Tak skal du have. Det er i orden.